København sagde farvel til den knivdræbte KU-studerende Jonas Thomsen Sekur. Hundredvis overværede gudstjenesten i Vor Frue Kirke og fulgte hans kiste på vej mod gravstedet på Assistensens Kirkegård. Du kæmper dig frem, men aldrig som kriger. Flagene vejer på halvt i Indre over de gamle kollegier i Store Kernikestræde og over Københavns Universitets hovedbygning på Frue Plads, hvor mørkeklædte skikkelser strømmer ind i et pladsens centrale bygning, Københavns Domkirke. Jonas Thomsen Sekur skal begraves, og hundredvis af mennesker ønsker at være med til at minde den 21-årige jurastuderende, der tidligere om morgenen lørdag den 17. november blev dræbt af knivstik på Diskotek Bakken i Kødby. Den store interesse bevidner det, som siden drabet stod klart, at Jonas Thomsen Sekurs død har berørt langt flere end blot hans nærmeste, hvilket mindholdstiden i Kødby mandag den 19. november, hvor op til 1.500 personer deltog. For ikke alene var Jonas Thomsen Sekur, hvilket i talrige mindeord beskrevet en ualmindelig begavet, engageret og vældig person. Tragediens kerne som domprovst Anders Gadegaard i sin tale ved gudstjenesten formulerede det, er også det meningsløse i, at den unge KU-studerende blev offer for konsekvenserne af den voksende sociale skævvridning, som han selv forsøgte at bekæmpe og personligt havde overvundet. På vejen fra Vor Frue Kirke til gravstedet på Assistens Kirkegård blev Jonas Thomsen Sekurs kiste fuld af et stort følge. Så stort, at det for en stund standsede trafikken på Nørrebrogade. Derfor lyder de hymner, som hans biologiske fars familie synger forrest i følget. Også her tydeligere i novembertysmærket. For mange af følgets deltagere er det eneste genkendelige ord i de genetiske sange Jonas. Og måske er det de mange taler og indbyrdes trøstende ord til trods alt, der står tilbage lige nu. Der findes ingen ord, ingen trøst, der kan udfylde det hul, du har efterladt, sagde Jonas Thomsen Sekurs kæreste Laura Wang Pedersen i sin afsked i kirken. Du kæmper dig frem, men aldrig som kriger. Tiden er kort, du er en befrier. Du tåler alt som